Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi spille endnu et afsnit af Project Polar. Og ikke så godt det første afsnit hedder Jeg spiller på et Pokémon-spil. Det er fordi at jeg ikke rigtig vidste hvad at det hedder, så jeg bare til Pokémon-spil, men nu ved det hedder Project Polar. Ja. Det her spil synes jeg selv er meget sjovt. Jeg har spillet det en del. Ja, mens jeg har optaget, har jeg spillet lidt. Og så mens jeg ikke har optaget, har jeg ikke spillet den lidt færdigt. Nu er den har jeg jo også. Hvis jeg ikke havde min Pokémon, skulle jeg bytte. Skulle jeg have byttet med en. Men der vidste jeg ikke, hvad der man byttede. Så er jeg nødt til at komme tilbage. For ellers så har jeg den der sindssyge Volcarona, som jeg fik i sidste afsnit. Og de to Pokémon jeg har, de er også en hel masse shinies. Jeg har efter jeg har mega mange shinies. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5. 5 shinies har jeg simpelthen. Hvis ikke man synes det er mange, så ved jeg ikke, hvad man synes det er mange. Ja, så har jeg også en Mankey, som den nu ved, hvad level den udvikler sig. Og det er level 28, og det er sent. Og jeg ved også, jeg mener også det her, at man kan få sig en Pokémon. Og der har jeg været ved at overvære gå tilbage. Men jeg ved også godt, hvor man kan få sig en Snorlax. Og en Munchlax, men den gider jeg ikke at level op. Det er måske ikke kender en Snorlax. Det er en sindssygt overpowered Pokémon. Og hvorfor jeg ikke skal flyde til den her sindssyge Volcarona, som at der ser sindssygt sig ud. Men er vi enige om, at den der ser sindssygt sig ud? Og nu burde den der Bidoof udvikles. Nu ved jeg, hvornår den udvikler sig. Og det er om et par levels. Efter jeg tror, at den bare overhovedet ikke udvikler sig efter den udvikler sig ret sent. Så måske, selvom den har en stjerne, som jeg ikke engang tror, at det gør, at den ikke udvikler sig, så kan den måske stadigvæk udvikle sig. Og er der nogle spændende Pokémoner her? Okay, jeg løber. Okay. Der er en Mankey, det er ikke imponerende. Jeg kan undvige ham her på bordet. Hey. Jeg er klogere end spillet. Og jeg er god. Jeg synes klogere end spillet. Jeg er bare god. Jeg er god. En Slowpoke, skal jeg fange denne? Jeg overvejer faktisk at fange den. Okay, det tror jeg lige vil jeg gøre. Efter mine Pokémon skal have en del levels. Okay, jeg kan få mig en Slowpoke igen. Og en Psyduck. Men ja, I må også rigtig gerne like og subscribe. Begge ting er nemt og gratis, så. Og jeg vil ønske, at I gjort det, efter det støtter mig meget. Hvis I lige kan subscribe. Et spørgsmål her on Twinfire. Use. Jeg mener, den her går ind til Pokémon Shiny. Så jeg går right to. Er den nu på Shiny eller hvad? Ja, det er den. Er det der Shiny eller gift at løse? Det ved jeg ikke. Men jeg ved i hvert fald, at det ser sej ud nu. Og så vil jeg så gerne have en Omanyte Shiny. Efter nu burde den være lille. Okay, det er ikke sådan. Det er bare den ændrer dens farve. For ellers ville den være lille. Kan jeg ikke finde mig en Slowpoke igen? Nu har jeg ombestemt mig. Jeg gerne vil have mig en Slowpoke. Og nu døde min Pokémon. Og nu bruger jeg min Mankey igen, efter jeg ikke har brugt den i lang tid. Og ja, jeg vil selvfølgelig anbefale jer først at se mine 2 første afsnit. Efter så vil det her afsnit give en del mere mening. Alting her. Jeg har ikke nogen helt.
Nu. En Pidgey. Slowpoke igen. Det tog ikke så lang tid at få den, når jeg så var bange. Så var jeg bange for at dræbe den. Hold op, jeg har fået Pokeballs. Og Scepter, vent, har jeg stadigvæk så mange Monetos. Nå. Fremad i Mosh. Jeg tror også, måske på det, man får surf til Volcarona, og den er stadigvæk stip. Tag den nu med dit super gode angreb, som at også kan give recoil damage, som at jeg hader. For ellers ville det være det bedste angreb i spillet. For der er en Pokémon. For sidst så måske at jeg var derovre, men på den vidste jeg ikke, der var et Pokécenter her, og jeg vidste heller ikke, at der var en gymleader her. Og den Slowpoke siger bare nej. Move. Nu er den hvid. Og de er faktisk blevet shiny. Men Omanite eller Mankey. Omanite, jeg har allerede. Det er et vandtype. Jeg har ikke brug for en vandtype. Men det er lidt. Der er en Pokémon, at jeg tror, at jeg kommer til at gå efter lidt hurtigt. Som det måske godt kan tage lidt tid. Okay, du er et taxamanden. Ja, de har ikke den første by. Jeg skal finde til den allerførste by. Nej, så er det ikke den allerførste byfister. Du har taget mig til den forkørte by. Det er ved Williams City. Og så skal jeg bare lige lede efter den. Nej! Hvor flot. Nu er jeg nødt til at shine igen. Ja, det er det her spil, at jeg spiller Protect Polar. For jeg ønsker, at det vender sådan her. Nu vender den normalt. Nu vender den her igen. For ja, der er randomizer, som at jeg også 100% kommer til at lave en serie med. Efter det er bare af serie 1. Eller måske 5. Safe 1. Jeg ved det hele. Men der er min Pokémon og Shield nu her, og det ligger. Okay, jeg tænker lige, at jeg finder Pokémon, og jeg lader den allerførste by. Og ja, jeg skal også nok fortælle jer, hvor den er. For det er en rigtig god Pokémon. Bortset fra, at den er virkelig svær at finde. Men vi er den første by. Og så skal vi herhen. Man starter der, kommer herhen. Tager den venstre rute, og ikke går lige ud. Det er det aller sidste chimpanse. Men går lige ud, og så er det så ham her. Nok. Som der er lidt lige med. Og så her kan man finde en Hexorus, som er der, hvis det ikke lader nogen krybtype angreb, men den lærer rigtig mange andre gode angreb. Mega talent i spillet. Stjerne-Pokémon betyder ikke, at Pokémon ikke udvikler sig. Ja tak, den udvikler sig bare først mega sent. Men var den helt grøn? Vent et minut, er det den helt grøn shiny? Spørger jeg om. Hvad farve er den? Og den er helt grøn. Og den er nice. Var der en, der lige har sendt en tweet? Og han vil bytte en Pidgey og en Luxray for hvad? En Mankey, den her. Ja, trade. Jeg er klar. Okay, så tager det igen.
Der er en ting, jeg synes, der er ret sjovt. Og jeg tænker sikkert, hvad er det? Det er, at det her er jo en engelsk spil. Og Pokémon er navnet taget efter engelsk. Så alle de her Pokémoner kan jeg navnene på efter det engelsk. I stedet for, at jeg ikke kan nogen navnene, som er der. Så hvis det var kinesisk, så ville jeg måske godt kunne en del af navnene. Men så de Pokémon-navne, jeg ikke kendte, ville jeg overhovedet ikke kunne forstå. Og det synes jeg selv er ret sjovt. Og når på Pokémon kan man også finde, men jeg har aldrig fået en god græstype, så one shot. Hvad sker der for mit shiny helt? Lige efter jeg fandt den der græstype, så finder jeg den shiny. Og selvfølgelig har den gemt, at jeg købte alle de quick balls og ultra balls, så nu skal jeg tilbage for at købe quick balls og ultra balls. Flot. Nu er jeg her. Og jeg ved ikke, om jeg har noget candy. Hvor kan jeg se det henne? Til den for halvøjse pappa. Nu kan jeg se, hvor meget candy jeg har. Men igen booster. Så jeg bare kan jeg købe det her. You have missing 10 candy, stikker jeg ikke. Hvad er det overhovedet for en glue her? Okay. Jeg ved ikke, hvad det gør. Og den her kunne jeg faktisk gå til lige at fange i stedet for, men den. Så jeg det igen. Når jeg får at sige det, så spiller jeg også på mobil, så hvis jeg dækker for mit kamera på den måde, så det er på mobil, og så finder jeg selvfølgelig. Okay, den her Pokémon, den har en megasten. Så ja, hvis jeg får den, så kan jeg så tage den fra, så at jeg finder en Pokémon. Og at jeg så kan finde den, at jeg så kan mega-udvikle den. For ja, det tænker jeg lige, at jeg kommer til at kigge efter måske lidt. Hvorfor finder jeg så mange Pokémon med min mega-ord nu? Ja, I take it. Hvad er det her? Hvorfor finder jeg hele tiden så mange seje ting, men jeg finder ikke nogen gode ting? Jo, mega sjovt, men ikke nogen gode Pokémoner. Hvad er lige sket her? Og hvorfor brugte jeg en quick ball lige at starte med? Okay, måske det bare. Jeg var lige ved at tænke, kan jeg tage den bare med at bruge quick attack, men det kunne jeg så ikke. Den var så der med en Pokémon, og det er godt. Vent, har min Bulbasaur stadigvæk livseed? Og så bliver den one-shottet af en Latios. Jeg har fanget en Latios med en normal Pokéball, med mindre end så meget HP. Og så burde jeg også godt kunne... Har jeg lige fået mig en Legendary? Med en speciel style? What? Den hack service, jeg bare, den gider jeg ikke at lede med efter. Nu har jeg fundet mig en Legendary med en speciel style, så derfor siger jeg bare move. Nej. Move. Derfor Mankey. Nu har man en psychic type og en drag type. Og ja, hvad er det for nogle to item? Sceptile. Kunne det ikke have været Bulbasaur? Selvfølgelig skal det lige være Sceptiles. Den har jeg jo ikke. Jeg valgte den anden græstype starter. En Sceptile. Og så får jeg Peter tog det bare. Men alligevel kan jeg tage lige lidt. Kan jeg ikke få byttet mig på en eller anden måde til at få mig en Sceptile? Og jeg tænker sikkert, at det er lidt for OP, du har en Legendary Pokémon.
Det er bare en backup, så jeg ikke taber. Stats. Item. New item. Skin. Okay, jeg kan fjerne den der dumme skin. Moves. Telekinesis. Handbots. Og den har et angreb, der skader. Den har et angreb, der skader. Det skader ikke engang så meget. Virkelig flot. Det er mit secret weapon. Slowpoke. Pro Confusion. Pro Ian. Få den til at sove. Okay. Pro Confusion. Og nu er det at være så god. Pro Ian. Og brug tackle. Brug tackle. Slowpoke gjorde det. En level 19 Slowpoke er faktisk brugbar. Kan faktisk gøre noget. Ja tak. Slowpoke, var du god. Den er stadigvæk dårlig. Bare roligt. Den er stadigvæk dårlig. Jeg vil bare, at den skal tro, den er god. Okay, nu jeg skal bare lige kæmpe mod ham den første, så kan jeg nakke teamleaderen. Med mine mega små muskler, som det er mine Pokémon, der har muskler, som min Bulbasaur, der skal one-shot den her, som at der overhovedet ikke skader noget som helst, som at der er med at blive taget af en Volthope. Nej, jeg vil ikke skifte en Pokémon. Hvis jeg er mere tab, så ved jeg ikke, hvad der skal, for jeg har en legendary Pokémon. Og selvfølgelig holder jeg den mig. Selvfølgelig. Når jeg kan ramme den første tur, og så 2 gange har jeg ikke. Du er ikke bedre, end du burde være. Du er ikke så god, som at du skulle være. Det er meningen, du skal være en mega god Pokémon. Ikke en Pokémon, der bliver balanceret, har 7 HP. Jeg gider ikke gå tilbage og heal efter at jeg snart skal ud og være bolddreng i Tved. Jeg prøver også godt nok i Tved, hvordan one-shotter jeg ikke. Prøv at absorbe. Giv mig liv. Køst føler jeg gør en pind. Brug Fireblast. Hvordan er den hurtigere end en mega Pokémon? Okay, lad os komme ind og bare dræbe den nu. Brug Dragon Pulse. One-shot den. Efter jeg ikke gider mere, fordi jeg ikke gider at træne. Disguise. Ghost er det eneste angreb, jeg ikke rigtig, som der er ret dårligt. White. Lad den ikke også bare one-shottet. Jo, det gør den. Latias er OP. Ja, den er mega OP. Hvad gør det her angreb? Hvad gør telekinesis? Så gør det ikke en pind. Okay, den kan bare blive one-shottet, ja. Thunderbadget. Og nu lærer man surf. Et stort spørgsmål. Jeg går tilbage til mine Pokémoner. Pokémon Stars. En ny rute. Nye Pokémoner. Første Pokémon jeg finder er Shiny. Og så one-shotter jeg den sikkert. Undskyld mig, men behøver du lige at bruge Freeway Swiper så godt, og give mig nu, og må jeg i det mindste ikke bare fange dig? 1, 2, 3, ja, nemt. Den første Pokémon jeg finder, siger bare en Shiny Dugtrio. Hvad er chancen for at første Pokémon er en Shiny? No joke. No joke. Så. Kan man få den her? Den er absorb med her. Med liv. Jeg får mit lidt. Hvad
Hvad brugte den for et angreb? Disguise, hvad gør det? Deflect, disguise, hvad end. Hvorfor bruger den slash? Jeg kan one-shot mine Pokémon, og nu er jeg nødt til at bruge mit secret weapon og bare one-shot den. Og nu skal jeg hen og have mig min Snorlax. Efter jeg ved godt, hvor man kan finde en Snorlax, så gå nu væk, dude. Jeg ved godt, at man kan finde en Snorlax her. Jeg har været her før. Og så har han en Drowsy. Hvordan skal den kunne gøre noget mod min Ivysaur? Hvad mindre den har sejret ben, som der er så bare effektivt. Hvorfor har den ikke sleep powdered? Det bladder hvad Omega godt og dødt. Brug og fantastisk og White lærte ikke noget angreb for alle Pokémoner. Der bruger en evolution-sten for ikke nogen angreb, og det er mega dumt. Og mega irriterende. At White siger bare, jeg gider ikke at få en ny. For ikke nogen angreb efter din White, det er kun Pikachu, der kan lade angreb. Men mindre man bruger TM's. Og du kan ikke escape. Men når jeg prøver min Letty og success, fordi du har escaped. Hvad er pointen ved, at når ens Pokémon er stærkere end den, kan man escape. Men når den ikke er, kan man ikke escape. Hvad er pointen med det? Shiny. Sandstro. Fik endnu en shiny. Hvad sker der for spillet? Og er der nogen, der vil trade? Hvorfor er der ingen, der kan trade? Ja, du kan ikke trade med dig selv. Jeg leder bare efter noget Snorlax. Men er det her en shiny, eller hvorfor glemte den? Det er ikke sådan, den har shiny, så shiny. Men er stjernerne shinies, og dem her bare de glimter, eller hvad? Det tror jeg faktisk, måske det er sådan. Jeg kan ikke finde en Snorlax, men jeg kan finde en shinies. Og jeg skal afsted lige om lidt, og det har det ikke godt. I det mindste for at man er sammen, det er faktisk godt, men igen, jeg fik flere shinies, end jeg finder Snorlaxes. Jeg har heller ikke fundet nogen Monsterlaxes i det her spil. Hvad er det her for en Ekans-form? Jeg er med at bruge nogle quickballs, det er godt. På alle de her sjove Pokémon. Men jeg forstår ikke nogen Snorlax. Der har en Megasten. Altså balls, jeg prøver ikke nogen quickball der. Nu har jeg kun en af dem, jeg elsker. Ja tak, mand. Man kan stadigvæk ikke finde nogen Snorlax. Nu tænker jeg over en ting. At det er overhovedet det sted, hvor man kan finde en Snorlax. For det mener jeg, det er. Det er det, men hvorfor har jeg ikke fundet nogen Snorlax det der sted? Det kan jeg godt huske. Jeg føler, at jeg har husket den der busk. Det videre til. At jeg synes, jeg tror, at den har næsten af sjældnere en Snorlax. Ulekolo. Men jeg kan stadigvæk ikke få nogen Snorlax.